De larmer for meget og forstyrrer udsigten. Det vakte debat, da en boligforening i Nordjylland i sidste måned besluttede at forbyde trampoliner i de 13 afdelinger, som boligforeningen af 1944 råder over i Nørre Sundby og Tylstrup. Men nu har en af lokalafdelingerne valgt at gå imod beslutningen. I aftes havde beboerne i afdeling 11 indkaldt til et ekstraordinært møde, og her blev det enstemmigt vedtaget, at det trods det generelle forbud skal være tilladt at benytte trampoliner i deres område. Flagene blev hævet frem i aftes, da afdeling 11 besluttede at beholde trampolinerne. Copyright privatfoto, vi kunne ikke se, at det var noget problem, fortæller formand for afdeling 11 Tylstrup Frank Berger E. Jensen. Læs også, formand holder fast, trampoliner skal væk, hvis lokalforeninger ønsker det, at efter de gældende regler deres egen beslutning, om de vil følge boligforeningens generelle politik eller ej. Det kræver blod, at de kan samle flertal om det. Vi har en god lille afdeling, hvor vi godt kan finde ud af at snakke sammen. Der er ikke problemer med trampoliner, siger Frank Berger E. Jensen. Ifølge lokalformanden er alle glade for, at der er liv i haverne, og der er aldrig klager over den slags. Han var faktisk rystet over, at boligforeningen i første omgang trumfede forbuddet igennem uden at høre lokalafdelingerne. Vi har været helt op af at køre over, at det her kunne dumpe ind i vores postkasse uden, at vi havde hørt om det. Det kunne vi ikke forstå, siger han. Umiddelbart efter beskeden lavede afdelingens bestyrelse en indsigelse til boligforeningen, og de fik derpå lov at holde møde om sagen. Læs også, færre almene boliger i udsatte områder, 1.000 familier tvangsflyttes fra Aarhus Vest. Nu kan børnene hoppe på de tre trampoliner, som afdeling 11 har stående, hele sommeren. Så her i aftes var vi ude og sætte flag i trampolinen for at fejre det, siger Frank Berger E. Jensen. Udover afdeling 11 har en anden afdeling planer om at lave deres egen politik på området. De holder møde efter sommerferien. Det har ikke været muligt at få en kommentar fra formanden for boligforeningen af 1944, Poul Jacobsen, her til morgen.